Hej YouTube og velkommen til denne video. I dag vil jeg vise jer noget af mit, alt mit hjemmelavede fyrværkeri, eller noget som jeg måske bare har lavet lidt om på. Den første ting er sådan en her. Den har jeg lavet 2 af. De finder den anden her. Det er sådan nogle jumping jacks, som burde springe i luften. I sådan alle mulige farver, fordi jeg bare har limet den overalt. Så det er lækkert. Den næste ting, det er sådan en her. Den er også sådan lidt sjov. Det er, altså den burde sådan bare springe i luften, eller ikke sådan totalt springe i luften, men ja, jeg har også prøvet noget jumping jack krudt i, sådan at der skulle komme nogle farver og sådan noget. Den glæder mig også til at sætte i. Så har jeg så 2 af dem her. Det er nogle små kanonslag. De brager rigtig højt. Jeg havde 3 engang. Sprang jeg den ene her for måske halvt år siden eller sådan noget. De er rigtig gode og sjove. Så har jeg sådan en her. Den ser måske lidt sjov ud, men når man vender den sådan der, så kan I se hernede i, der kan I se, der sidder sådan noget, eller sådan en jumping jack. Så det burde ikke komme ud af siderne her, så det burde kun komme opad. Så når man stiller den ned, så burde den sådan bare sprøjte ud af. Det bliver meget sjovt. Så har jeg så en lidt større version af den, hvor jeg har brugt 5 jumping jacks. Og så bare, du ser, jeg har connected alle lunderne sammen. Og så har jeg også sat en ekstra lunde ind under der. Hvis du kan se her. Der. Så har jeg sat den ind under der. Så det er meget sjovt. Så har jeg så sådan en mortar her, eller sådan noget, hvor jeg har bare limet bunden og gaffatape og noget elastik omkring. Og så kan I se hernede i den, der sidder bare noget plastik dernede. Ja. Hvor jeg så kan fylde den op med noget heksehylskrudt, og så noget fra noget jumping jack, og noget fra en stjernekaster, eller sådan et eller andet, og så en lunde i. Jeg har så ikke fået lavet hullet hernede endnu til lunden, men så man kan så bruge den flere gange, så det bliver meget sjovt. Så har jeg så den her som sådan en lille raket, hvor jeg har brugt et heksehyl til at sætte i enden her. Ja, hvor nu er jeg så lige med den på der, og det kunne godt være, at jeg ikke skulle have gjort det. Jeg tror, jeg får fjernet det der lim der, fordi det gør egentlig, at heksehylet springer i luften. Og så heroppe, der er der bare noget krudt, som bare siger, så det bliver fuldstændig sindssygt. Så har jeg så den her. Det er en hjemmelavet raket med en rigtig lang pind. Jeg kan lige prøve at vise den. Jeg kan lige prøve at vise et billede af den her. Så den skal nok komme til at blive sjov. Altså jeg har bare sat et heksehyl i, og så ja, og så noget krudt her. Jeg kan faktisk ikke helt huske, for det er måske et år siden, jeg har lavet den eller sådan noget, så ja, det bliver meget sjovt at se. Så har jeg så også lavet den her, som den aller sidste ting, hvor der sidder en dobbeltlunde. Den skal jeg så lige have sat sammen med noget ståltråd. Det har jeg ikke fået gjort endnu. Og så ellers så sidder der en rigtig raketmotor herinde, som så skyder den her op med et kæmpe kanonslag der, du kan se der. Og så noget crackling eller sådan noget her i den her i toppen. Så den glæder mig også til at se. Og I kan også lige se et billede af den her. Tak fordi I ser med. Lad os se den her video, det er jeg rigtig glad for. Det er min anden video her på kanalen, jeg lige startet. Som I nok har opdaget. Jeg ved ikke, om I har kigget ned i beskrivelsen her. Men der, ja, der er det sådan rimelig tidligt. Jeg har begyndt at lægge fyrværkerivideo ud, men det bliver meget sjovt. Og jeg regner med, at jeg får lagt 2-3 videoer ud om ugen. Så ja. Jeg vil lave en test på alt det her, men ikke her i den her måned. Det bliver først senere hen. Ja, men i hvert fald, den kan I glæde jer til. Så vi ses YouTube. Hej hej.